Ja, så er det blevet tid til de regionale nyheder. Vi har netop modtaget en pressemeddelelse fra regionen, omhandlende dannelse af et nyt stort supersygehus her i vores region. Og det drejer sig om en sammenlægning af det lungemedicinske, kræftafdelingen og den kirurgiske afdeling til et nyt lungecenter, som fysisk kommer til at få sin beliggenhed ved Søndersø. Ja, vi stiller op til vores reporter, Mette Fugl. If you want a partner, take my hand. If you want to strike me down in anger, here I stand. Jeg vil gå ind og spørge overlægen. I'm your man. Det er på den medicinske afdeling Furesø. Jeg vil gerne høre lidt, hvordan er fordelene ved at lave det her nye supersygehus med en kæmpe stor afdeling? Ja, men vi synes jo, der er rigtig mange fine ting i udspillet. Vi tænker, at det vil være godt i den samlede struktur af patientplejen, at vi kan samle alle lungemedicinske patienter på samme lokalisation og dermed give dem den bedste behandling. Og det er klart, at det giver en stor faglighed, så vi forestiller os bestemt, at vi skal kunne sætte endnu stærkere ind på det forskningsmæssige område og dermed give patienterne den bedste pleje og den bedste behandling og samtidig sørge for at tiltrække forskere i verdensklasse. Så. Det lyder meget fordelagtigt for faggruppen, for lægerne og sygeplejerskerne. Hvad med patienten? Bliver den ikke fuldstændig glemt i det her store tabernakel? Nej, det synes vi netop, at vi forsøger at lave en nærhedsstruktur for den enkelte patient, som giver dem et godt forløb igennem, igennem systemet, og dermed også mulighed for at have en nærhed i det store puslespil. Der er mange patienter, der føler sådan en form for ustruktureret forløb, når de er igennem. For eksempel når de bliver udskrevet, og der er ikke blevet lavet aftaler med hjemmeplejen og sådan noget. Hvad vil I gøre der? Det er netop en hel del af den tanke omkring teamstrukturen, at vi skal have mulighed for at kunne følge de her patienter hjem, så man ikke skelner så meget med, om man er syg patient hjemme, eller man er syg patient på sygehuset. Vi vil prøve at lave nogle teams, som kan hjælpe med at få patienterne godt hjem, og lave nogle gode opfølgningssamtaler, også med henblik på at undgå genindlæggelser. Det lyder dyrt. Ja, det er selvfølgelig udfordringen. Det er, at vi vil jo gerne have nogle rigtig gode lokaler og en rigtig god bemanding til de her meget flotte politiske visioner. Så det håber vi selvfølgelig, at politikerne har stor forståelse for. Der må være nogle mennesker, nogle læger og sygeplejersker, der i øjeblikket går rundt og ryster lidt i bukserne, fordi altså sådan en sammenlægning, der vil jo komme nogle fyringer. Hvordan har I tænkt at håndtere det? Vi håber, vi kan få en lige så engageret stab, som vi allerede har. Vi er i gang med nogle samtaler omkring udvikling og personaleuddannelse, sådan så vi kan effektivisere behandlingen og finde nogle andre funktioner for vores medarbejdere. Okay, det lyder godt. Tak skal du have. Selv tak. Men hvad siger borgeren til alt det her? Jeg har tænkt mig at gå ned på strøget her i Søndersø by og spørge en enkelt tilfældig borger, hvad han siger til denne nye supersygehus. Nu står jeg her med hr. Hansen, bor her ved Furesø Sø og også ved det gamle Furesø Hospital. Jeg kunne godt tænke mig at høre det om, hvad siger du til den her nye supersygehus, som skal ligge 50 km fra, hvor du bor? Ja, det ved jeg ikke. Det er noget, politikerne finder på hele tiden. Vi skal hele tiden lave om på sygehusene her. Jeg er født på den her sygehus for 25 år siden, og alt har været fint, så jeg kan ikke se, hvorfor der skal laves noget nyt. Ja, hvad tror du baggrunden for, at de vil gøre det? Det vil sikkert bare spare en masse penge, som altid. Ja. Og så er det ligeglade med os borgere, der skal køre 50 km fra nu af. Hvordan skal vi komme til skadestue? Det er aldrig ældre mennesker her i byen. Den tænker vi aldrig på. Men Hansen, kan du slet ikke se nogen fordele i det her nye supersygehus? Jo, altså nu har jeg lige en grå lige herover, og så når det gamle hospital blev revet ned, så får jeg en god udsigt til søen igen. Det bliver dejligt.
Og så ellers, altså det kan være, at på det der nye supersygehus, der kan jeg få behandlet alting på én gang. Altså, så kan jeg få kigge på mine fodvorter og lidt på mit vin og hårpragt her. Okay. Tilbage til virkeligheden. Jeg har nu bevæget mig ind på selve Søndersyg sygehus for at finde en sygeplejerske, som jeg har tænkt mig at spørge om, hvordan hun ser udfordringen i, at der kan komme et problem med nærheden til patienterne, samtidig med, at der er den her usikkerhed på, om der skal fyres sygeplejersker i forbindelse med sammenlægningen. Og her har jeg så fanget dig, Betty Bacon. Ja. Jeg kan forstå, at I er rigtig bekymrede i sygeplejerskegruppen over den her sammenlægning. Kan du prøve at fortælle mig lidt om det? Ja, altså i vores kaffeklub, der er vi jo meget bekymrede for nærheden til patienterne, og for eksempel så får jeg jo også længere på arbejde. Ja. Så skal jeg købe en bil, jeg kan ikke cykle mere, så jeg har overvejet om at få et job i hjemmeplejen i stedet for, så jeg kan blive tættere på. Er vi selvfølgelig bekymrede for, at der er nogen, der bliver fyret i den her sammenlægning. Og det vil sige, så mister vi gode kolleger. Og kollegerne, det er jo det helt centrale, ikke? Når vi arbejder sammen i 18 år og har haft rigtig, rigtig gode, hyggelige kaffepauser. Ikke? Og hvis vi nu bliver spredt ud på det her nye store center med nye ting, og vi skal lære alt muligt andet end det, vi er rigtig gode til, ikke? Så skal jeg tage at drikke kaffe med nogle andre mennesker. Og vi har faktisk overvejet at lave en underskriftsindsamling. Okay. Men Betty, kan du slet ikke se nogen fordele i at samle al ekspertise samme sted og lave nogle gode, solide patientforløb? Jo, altså der har været snak om, at der skulle komme en ny, stor kaffeautomat nede i kælderen. Og den bliver så større end den, vi har nu. Så kaffemaskinen fornemmer jeg, at det, der er allervigtigst for jer i sygeplejergruppen? Ja, det er jo ligesom noget af det, der binder os sammen som gruppe og som kolleger. Så patienter er også glade for kaffe. Men er denne store sygehusfusion ikke bare et spørgsmål om en kæmpe besparelse på det sundhedsøkonomiske område? Det har jeg tænkt mig at spørge sundhedspolitisk ordfører for Venstre, Christian Borg, om. Jeg står her med Christian Borg, sundhedspolitisk ordfører for Venstre. Christian, jeg har været ude og snakke lidt med befolkningen ude på gaden. De er meget bekymrede over, at det her nye supersygehus, og mener egentlig bare, at det er et spørgsmål om besparelse på det sundhedspolitiske område. Hvad siger du til det? Jamen, jeg er utrolig glad for, at du stiller mig det spørgsmål. Det er jo noget, der ligger mig meget på sinde, at borgerne er glade og trygge i deres lokalmiljø. Så det giver mig anledning til at sige 3 ting. For det første så får vi jo bygget her et center, som vil være præget af ekspertise. Det vil give rigtig god patientbehandling. Det vil jo sikre væsentligt kortere ventetider på at komme ind til den helt centrale og gode behandling, vi har herinde. Og ikke mindst, så vil det jo sikre, at det gode patientforløb, som jo vil øge patienttilfredsheden. Men Christian Borg, du svarer faktisk ikke helt på det, jeg spørger om. Det, jeg spørger dig om, det er, hvor skal pengene komme fra? Jamen, jeg kan godt forstå, at du spørger, og jeg er så glad for, at du netop tager den punkt op. Det får mig til at sige 3 ting. Det her det handler om at samle ekspertisen på et sted, så vi får rigtig, rigtig god og excellent behandling. Det handler jo om at sikre det samlede patientforløb, så at vi imødekommer patienterne og giver dem tryghed omkring behandlingen. Og så handler det jo ikke mindst om at øge patienttilfredsheden. Jamen, jeg kan godt høre, at det vil du helst ikke svare på. Jeg prøver lige at bevæge mig over mod noget andet. Jeg snakker også med hr. Hansen ude på gaden, og han er jo bekymret over, at der bliver så langt til det her sygehus i forhold til, hvor han bor, at det vil på en eller anden måde være dårligt for lokalmiljøet, og man vil ikke have den der nærhedsfornemmelse. Ja, altså jeg er jo virkelig, virkelig glad for, at du stiller til spørgsmål. Borgernes tryghed og nærhedsfornemmelse er jo noget, der ligger os meget på sinde som politikere. Og det får mig til at tænke på 3 centrale ting. Det ene er jo, at vi med det her nye center får samlet ekspertisen, som jo vil give behandling helt excellent niveau i forhold til alle internationale standarder. Desuden vil vi jo få et samlet patientforløb, som vil give patienten en følelse af omsorg, og at vi bekymrer os om patienten, og ikke mindst så øger det jo i den grad patientsikkerheden. Jeg synes, vi kører lidt i ring. Jeg synes ikke rigtig helt, at få svar på mine spørgsmål. Altså, jeg har ikke rigtig helt hørt, hvor pengene skal komme fra, og hvordan du vil sikre, at borgeren føler en nærhed i forhold til det hospital, de skal hen på. Det er jo sådan i politik, at vi er jo altid utrolig bekymrede for, om borgerne forstår det, vi har gang i. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at sige 3 ting.
Men Christianborg, det jeg spørger dig om, det er... Jamen så spørg for satan! Jeg tror ikke rigtig, vi kommer videre her. Ja, som vi hører i indslagene, er der mange udfordringer forbundet med den her store hospitalsfusion. Og vi vil selvfølgelig følge processen meget tæt de næste 8 måneder frem til selve sammenlægningen. Og så går vi videre til vejret.